Altså, vi tog kontakt til Hundehøjskolen hos Grace, fordi vi gerne vil have lidt kontrol på Felix. Han er meget ivrig, når der kommer nogen hos os. Og han, hvad skal vi sige, han er næsten ikke til at komme i kontakt med, fordi han er så glad og ivrig og hopper op. Og det kunne vi godt tænke os at få under kontrol. Ja. Vi plejer at sige, at han har damp. Det kan være, at han har det. Når der kommer gæster, så inden de er kommet indenfor, så er han helt ellevild og hopper op ad døren, og så når de så er kommet indenfor, så hopper han op ad dem og slikker dem i ansigtet og nærmest hopper rundt på dem, hvis han får lov til det. Ja. Altså han er simpelthen så glad og overivrig. Ja. Og det er fordi han er kærlig, altså han er en glad hund, det er ikke noget aggressivt. Når vi så er ude og gå tur med Felix, så er han også meget, altså han trækker meget, og nogle gange laver han nærmest nogle ryg, fordi han bare vil fremad, og vi har svært ved at holde ham. Ja.